Andengradsligninger. Den generelle løsningsformel for en andengradsligning hedder ax i anden plus bx plus c er lig med 0. A, b og c er alle konstanter, og det vil sige, at det er reelle tal, der er tale om. A kan derfor ikke være 0, da det så vil hedde 0 gange x i anden, og så videre. Og det vil ikke være en andengradsligning, men en førstegradsligning. Så allerede nu kan vi antage, at A er større end 0. Når vi skal løse en andengradsligning, så tager vi udgangspunkt i formlen for diskriminanten, som hedder D er lig med B i anden minus 4ac. Okay, nu skal vi så gange med 4 til hvert led. Så vi siger altså 4 gange a i anden gange x i anden plus 4 gange a bx plus 4 gange ac. Og selvfølgelig har vi også gange med 4 over på den anden side af lighedstegnet, men da 4 gange 0 giver 0, undlader jeg at skrive gange 4. Så vil vi gerne have minus 4ac over på den anden side af lighedstegnet, for vi vil gerne få det her til at ligne løsningsformen for diskriminanten så meget som muligt. Så vi siger altså minus 4ac på begge sider. Altså siger vi 4 gange a i anden gange x i anden plus 4 gange abx plus 4 gange ac minus 4ac er lig med 0 minus 4ac. Godt. Når det så er skrevet op, vil vi jo også meget gerne have b i anden over på den anden side af lighedstegnet, så vi kan finde frem til d, og vi kan få det her til at ligne løsningsformen for diskriminanten så meget som muligt. Derfor plusser vi med b på begge sider. Altså kommer vi til at sige 4 gange a i anden gange x i anden plus 4abx plus b i anden er lig med plus b i anden minus 4 gange ac. Yderligere. Så vi tager altså først kvadratroden af det her led, altså kvadratroden af 4 gange a i anden gange x i anden kan reduceres til 2ax, og for at få det andet led her ind, siger vi 2 plus 2, sætter det her i parentes og i anden. Hele det her udtryk er også det samme som heroppe, så vi kan altså sige, at hele det her udtryk kan forkortes med det her udtryk. Da vi ved, at plus b i anden minus 4 gange ac er det samme som d herover, kan dette udtryk altså reduceres ved blot at skrive d. Nu skal vi så til at bevise de 3 løsningsformer, der findes for andengradsligningerne med udgangspunkt i diskriminanten, som er d lige med b i anden minus 4ac. Den første antagelse er, når diskriminanten er større end 0, så vil vi gerne nå frem til forskriften x lig med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Den anden antagelse, vi har, det er, når d er lig med 0, så vil vi gerne nå frem til forskriften x lig med minus b divideret med 2a. Og den sidste antagelse, det er, når d, vores diskriminant, er mindre end 0, så er der ingen løsningsformel. Den forskrift, vi fandt frem til før 2ax plus b i anden, der har vi sat et 0 ind ved lighedstegnet her, fordi vi går ud fra, at vores diskriminant er lig 0. Det første vi gør, det er, at vi ophæver vores parentes, vores kvadrering, og det gør vi ved at tage kvadratroden på begge sider af lighedstegnet. Så den hedder 2ax plus b i anden er lig med kvadratroden af 0. Så får vi så 2ax plus b er lig med 0. Vi vil gerne have x til at stå alene, så derfor trækker vi b fra på begge sider. Så der står 2ax plus b minus b, og det samme gør vi på den anden side. Så ender vi op med 2ax er lig med minus b. Det vi hele tiden gerne vil have, det er, at x står alene. Så derfor isolerer vi det ved at trække 2a, dividere med 2a på begge sider. De går så ud med hinanden, så vi ender op med x er lig med minus b divideret med 2a. Og det var også det, vi gerne ville finde frem til, da det var vores antagelse. Så derved
har vi bevist den første, som er d lig med 0. Nu vil vi gerne bevise vores første antagelse, som er, når diskriminanten er større end 0. Der vil vi gerne nå frem til følgende forskrift, som er lig med x lig med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Vi tager igen udgangspunkt i den formel, vi fandt frem til før, men så udskifter vi det med d. Med den her løsningsform, når diskriminanten er større end 0, så er der altså tale om 2 løsningsformler. Og det kan vi se ud fra udgangspunktet x i anden lig med 9. Der kan det både være plus 3, og det kan både være minus 3. Det første, vi starter med at gøre, det er at tage kvadratroden på begge sider af lighedstegnet, for at ophæve vores parentes. Så altså står der 2ax plus b i anden er lig med kvadratroden af vores diskriminant. Det vi gerne vil have, det er x står alene, så derfor siger vi 2ax plus b minus b er lig med kvadratroden af d minus b. Så har vi 2ax tilbage, som er lig med kvadratroden af d minus b. Så dividerer vi med 2a på begge sider, for vi vil jo gerne få x til at stå alene. Så de går ud med hinanden. Så vi altid når vi frem til følgende forskrift. X er lig med minus b plus minus kvadratroden af vores diskriminant divideret med 2a. Altså er vi nået frem til vores første antagelse, som var x lig med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Og det var alt for andengradsligninger.